For at benytte Orbi Digital skal du først oprette en konto. Dette gøres ved at gå ind på aalborgbibliotekerne.dk. Herefter skal du klikke på fanen e-bøger og medier. Find Orbi Digital i oversigten fra A til O og klik på den. Herefter skal du logge ind via linket til højre. Du bliver nu dirigeret over på siden Danskernes Digitale Bibliotek, hvor du skal vælge Create New Account. Indtaste navn, e-mailadresse og vælge et kodeord. Herefter skal du vælge, hvilket bibliotek du er tilknyttet i drop-down-menuen, og derefter Continue. Du er nu klar til at låne og læse dine yndlingsmagasiner, både på computer, tablet og smartphone. God fornøjelse!